Jeg ser forfærdelig ud. Jeg ser forfærdelig ud. Jeg kan sgu ikke have det samme liv igen. Hvordan skal jeg nogensinde få et job igen? Jeg ser sgu forfærdelig ud. Jeg kan ikke få et job med det her. De brandskader i mit ansigt, mand. De ligner lort. Heldigvis så døde jeg ikke på båden, sammen med Chris. Hallo, det er Karl. Hallo? Hallo? Ja, jeg er næsten klar til at sætte hende i vandet. Okay, må jeg tage en pige med ud og sejle? Ja, selvfølgelig i weekenden. Nej, men jeg ved ikke helt, om hun er med. Jeg har ikke spurgt hende, og jeg vil bare lige høre, om det var i orden. Selvfølgelig, Allan. Er der egentlig noget galt? Er du syg? Nej, jeg lå bare lige at sove. Ja, Allan, ham Frank, han har ringet. Nå okay, hvad sagde du til ham? At du er flyttet. Sagde du, hvor min nye adresse var? Ja, jeg sagde, at han skulle holde sig væk, hvis han ikke ville have nogen på hovedet. Nå, det sagde du alligevel. Ja, og jeg mener det. Jamen, det skulle jo. Du må gå til fadet, min dreng. Hvad? Tag hende med storm. Hun er simpelthen ikke nogen tøjtegrad. Nej, selvfølgelig er hun ikke det, men en sejltur har nu altid gjort indtryk på en ung pige. Mærk dig mine ord. Jeg har det på fornemmelsen, at mange af hans ord har mærket mig. Hvad så, gamle dreng? Skal du ikke have nogle stoffer, eller? Jeg har stoppet med at tage stoffer. Så hvad er det, jeg hører ude i byen, Allan? Hvad nu? Jeg hører, du er sammen med Frank. Med Frank? Ja, Frank. Nej! Hvorfor er det så, jeg har set jer to ude på Café 1000 Frø? Jeg har du heller Ved ikke. du overhovedet, hvem Frank han er? Prøv at høre. Han er en narkoman af dem! Det er bare en gammel ven. Har du været inde i det miljø? Det er rigtig lang tid siden. Jeg troede virkelig, du var anderledes. Jeg troede, du var en anden. Det er også nu. Nu står du sammen med Frank. Det er lang tid siden. Nej!